Jeg lover, så skal jeg give det, og Lone prøve at smadre en flaske med ikke så meget vand i. Eller cola. Det er cola, okay? Ikke, ja, Gitte-dansen. Og så kaster vi. Og klar til at kastes. 3, 2, 1, og der kastes! Den er ikke ødelagt. Så er det Lones tur. Der har vi Lone her jo. Ja, vi Lone. Lone, nu skal prøve at smadre den her flaske. Ui. Helt. Kunne Lone det? Hvad siger du, Lone? Her har vi. Her har vi Gitte. Jeg har vundet. Hvad er der galt med klassen? Er den ødelagt? Den er rimelig ødelagt. Der er rimelig meget hul der, hvis I ikke kan se det. Det er et hul, det der. Ja, det var Gitte, der ødelagde flasken! Ja.